Ja, vi vil så fortælle lidt om Muhammeds natterejse. Og der er egentlig mange udgaver, både af Muhammeds himmelrejse og af hans natterejse. Den vi skal til at dykke lidt ned i er fra Ibn Ishaqs berømte biografi om Muhammed, hvor han så også skiller mellem natterejsen og himmelrejsen. Men det skal lige siges, at ofte så smelter fortællingerne sammen, så det her er ligesom hans udlæg af den. Det første vi møder i den her fortælling, det er, at Gabriel kommer og vækker Muhammed. Og der møder vi ligesom en gensidig respekt for hinanden. Altså man kan fx se hernede, hvor at Gabriel han siger til æslet, om det ikke skammer sig, fordi at Muhammed han er en stor mand i Guds øjne. Og der ser man ligesom respekten. Man ser også, at Gabriel han ligesom guider Muhammed i det her, hvor han siger, jeg satte mig op, og han tog fat om min overarm, så man kan se som et symbol for, at Gabriel han vejleder og guider Muhammed. Ja, hvad hedder det? Det næste, der sker... Det næste, der sker, det er så, at Muhammed og Gabriel, de rejser... Nej. Det næste, der så sker, det er, at Muhammed og Gabriel, de tager til Jerusalem på en natterejsen. Og her møder han så de andre profeter, Abraham, Moses og Jesus. Og Muhammed han træder så frem som imam, som er en bønneleder. Og så beder han sammen med de andre profeter. Og så derefter, så vil de have ham til at skåle med ham. Men Muhammed, han vælger mælken frem for vinen. Og Gabriel siger til ham, du er blevet rigtig vejledet i overensstemmelse med skabelsen. Ja. Det næste, der sker, det er så, at Muhammed drager tilbage til Mekka. Og her bliver han mødt med en masse mistro. Fordi at det jo ikke er normalt, at man kan rejse til Syrien på en nat. Og derfor er der rigtig mange, der ligesom falder fra troen igen. Hvis vi så skal analysere og fortolke på det her, så kan vi starte med at sige, at der er vi ser en klar religiøs betydning i det, at Gabriel ligesom kommer ned på jorden og mødes med Muhammed. Altså det der med, at det guddommelige ligesom stiger ned fra jorden og møder det verdslige. Så der er altså tale om en aktiv Gud, kan man sige, og ikke en passiv Gud. Altså en Gud, der ligesom er til stede i folks tilværelse på jorden. Og formålet med ligesom at skildre Muhammed som imam over for Abraham, Moses og Jesus, det er jo ligesom at vise, at islam er den sande religion, kan man sige. At Muhammed er den udvalgte til at lede, og ikke nogle af de andre. Han bliver på en eller anden måde lidt hævet over de andre, fordi han ligesom går ind og tager lederrollen. Og havde det været en kristen fortælling, ville det selvfølgelig være Jesus, der havde været den, der tog ordet. Og til sidst vil jeg gerne komme ind på, hvilken religiøs betydning det har, at Muhammed vælger at skåle med mælk frem for vin. Og der er selvfølgelig den klare religiøse betydning, at man i islam ikke må drikke alkohol. Så han er en rigtig muslim, kan man sige, at han vælger mælken frem for vinen. Tak. Ya yemin,